De 5 mest ikoniske filmscener. På 5. pladsen har vi Here's Johnny-scenen fra The Shining. Jack Nicholsons uhyggelige præstation har gjort denne scene uforglemmelig. Here's Johnny! Nummer 4 er den episke I Am Your Father-afsløring fra Star Wars The Empire Strikes Back. Denne scene chokerede fans over hele verden og ændrede filmhistorien for altid. I am your father. På 3. pladsen har vi Run, Forrest Run-scenen fra Forrest Gump. Tom Hanks' ikoniske løb har inspireret mange og er stadig en favorit. Run, Forrest, run! Nummer 2 er I'm the King of the World, scenen fra Titanic. I'm the king of the world! Og på 1. pladsen har vi den uforglemmelige You Can't Handle the Truth, scene fra A Few Good Men. The truth! You can't handle the truth! Glem nu ikke at like og subscribe til kanalen.